sådan en sport, hvor man øver balance og en serie som et hold. Det er en rytmisk konkurrencegymnastik. Sådan flotte dragter, make-up, opsat hår og er meget ens. Vi har vimpel som redskab i år. Jeg synes, det ser meget pænt ud. Det bedste ved at gå til Grand Prix er fællesskabet, og den måde vi også kan få lov til at udvikle os på. Det bedste ved Grand Prix er, at man kan have det sjovt med sine venner og trænerne. Jeg synes, det er sådan fællesskabet at være på gulvet, og ja, jeg synes, det er virkelig fedt at kunne vise til folk, hvad man ligesom har brugt et helt år på at lære. Vores yndlingsoplevelse med Grand Prix er nok Farum-turen. Til jul gør vi en tur ud af det, fordi at det ligesom er lidt længere væk. Vi er til konkurrence over på Sjælland. Vi er både sammen, alle sammen, blandt andet hvor vi ser alle serierne første dag, og så tager vi hjem på et hotel, og så hygger vi os der alle sammen. Hvor dagen efter tager vi så i Tivoli alle holdene sammen. Det er noget, alle elsker, og det er noget, vi gerne vil have alle med til.